Der er jul på Haderslev. Gad vi starter med et grin. Anders hælder øl op, og Chris har fundet gin. Ben jeg snakker om i PA, men Lasse råber skål. Og Torne filmer hele lortet, mon vi når i mål. For det er masser mand jul, hvor vi hygger, drikker og lærer. Hver dag en ny flaske, når en snaps bliver til flere. Buller griner bagud, mens vi vælter rundt. Glædelig masser mand jul og glædelig Tuborg. Episoden starter bare med at rette på det, og så snakker vi først, når han er færdig. Vi snakker med jer blå. Dobbelt blå. Og kæft, for ser du godt ud, mens du bunder ice, fyr. Shit, du bunder ice flot. Kæft, Nogle hårde briller på din ice. Fuck, du Heldig mand. Hvad sker der for telefonen? Det er ikke sikkert, at der faktisk var kamera på. Fordi... Jeg vil godt lige give dig en Hvad sker der nice på den der. Prøv lige, du skal lige tjekke telefonen ind i. Den er bare død. Jeg havde vildt 80% før. Hej, og velkommen til 9. december. Tirsdag den 9. december. Buller du med, eller hvad? Ja. I dag er det dysdag, så vi dyster om, hvem der kommer i det flotte kyllingekostyme. Hvorfor kigger du sådan på det? Ja. Fordi jeg skulle misundelig. Vi skal dyst. Det er en ting. Vi skal have en nutcracker dyst. Det kan være, at vi kan få præsenteret dysten. Okay. Kan du godt? Hvad skal der dystes i dag? Hver deltager skal finde et redskab til at cracke nogle nuts. Og vinderen er den, der får cracket flest af sine nuts på 1 minut. Hvis flere end en deltager cracker lige mange nuts, vælger kameramanden vinderen baseret på mest kreative redskab. Efter revision vil quizmasteren godt sige, at det er blevet til 3 forskellige nuts. Og den der første at crack dem, hvis de bliver cracket, vinder. Og hvis ikke de bliver cracket, så må kameramanden bestemme, hvem der er. Og det er ikke ud for redskab mere, så? Jo. Hvis du kan crack dine nødder, så er det flot. Er det vinderen eller taberen, der får... Det er klart vinderen, der får kyllingekostyme på. Men man må ikke tænke sig selv. Nå, vi skal også drikke øl imens. Hvad skal vi have at drikke? Det er en sommerlig kælderøl fra Pinta, som forhåbentlig smager af både kælder og sommer, men mest kælder. Og så også lidt af sommer. Men mest kælder. Og den kostede 55 kroner. Det er fra Penta, det første craft bryggeri i Polen. Så forhåbentlig at de kan finde ud af sådan noget. Men kælderbier er generelt fucking behagelige at drikke. Ja. Altså, det er sådan noget... gode, lækre sprødepilsner. Nej, ikke kun Det var det kloge hoveder sagde til mig i hvert fald. De burde ikke fejle skid. Okay! Prøv at se mængden af skum i den der. Nej, det er kriminelt, det der Benjamin. Hold nu op, bare kilde lige lidt. Ej, Hold nu op. Den er jo gylden, Hold nu den er op. flot. Det ligner tis, men det er flot. Den er gul på en pæn måde. Altså. Det ligner, du ved, momentet mellem, at man har været i byen til klokken 6 om morgenen, og lige har været ude og løbe en tur, uden at få noget at drikke. Den kender jeg ikke. Nej, den der måde. Nej. Den form for gul. Skal vi smage på det? Juice. Skål bag kameraet. Skål og skid dig mand. Det ser godt ud alle sammen. Buffalo! Nej, ikke igen. Ikke igen. Jeg elsker at drikke med suger. Ja, det er og det var fucking det lækkert. Så får jeg nemlig ikke noget skum med. Det er genialt. Så vil jeg så godt sige, skål Lasse, hvor ser du dejlig ud i aften. Og skål Christoffer. Jeg har sjældent set en flot og langhåret fyr sidde ved siden af mig i aften end i dag. Det er jo really specific, men tak. Velkommen. Det er ret ulækkert. Er der grænser for, hvor narrow man kan gøre et kompliment til, at man sådan tænker, det er ikke længere et kompliment, nu er det bare et statement? Nej. Han ruster, det skal du bare tage. Jeg tager det. Jeg gider overhovedet ikke høre på det. Man kan jo ikke bare sige, skål Lasse, du har slips på. Det kan man jo ikke sige, det er jo ikke et kompliment. Men det var tæt på det, der vil jeg. Det vil jeg lige sige. Skål, du er dansk statsborger. Hey, den tager. Det er rent Har du dansk flag? Det er rent faktisk en sejr. Skal vi regne os op og gå over og dyst i noget nut fucking cracking? Ja. See you there. Hej skat, velkommen til en dyst. Vi skal crack nødder, og det er kommet ind fra siden, at kyllingekostymen går til taberen. Fordi det er åbenbart ikke så aktuelt at have kyllingekostymen på.
Så det handler faktisk om at gøre det ekstremt mega godt. Nå, de nødder vi har foran os, det er en hasselnød, en pekan og en valnød. Og det handler om at crack de nødder på kortest tid. Og kan du ikke crack de nødder, så må du håbe, at dommerne de synes, at din idé med din nutcracker er så fed, at de forbarmer sig. Så det behøver ikke være den første eller den sidste, der er færdig. Det handler også om, at wow, vi synes, du har team spirit. Skal vi lige have et farvel cheek view af the kylling. Der var meget cheek for pengene. Det er chicken thighs. Nu er jeg åndelig igen. Tak. Ja. Tak. Skal vi tælle ned og sige 3, 2, 1, go! Nej! Jeg tabte min hoved allerede. Jeg var også meget. Fuck, det er noget lort der. Det går galt. Hey, der var en der. Sindssygt. Fuck, det er noget lort der. Fuck, du er god lavet. Jeg er færdig. Yes. Metal giver sig på den her. Jeg tror, jeg er done. Er du også done? Ja, jeg er også der. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Den er under sofaen, det er ikke? Altså, jeg har ikke engang cracket en. Nej, det er min. Nå. Jeg har ikke engang cracket en. Det duer overhovedet ikke, det her. Hvor er den? Ja. Rejs. Ej, ja. Du har kørt en centimeter ned i skærbrættet. Hallo, jeg skal nok crank noget. Jeg er nok crank noget. Tid! Der er tid! Godt op i bæret. Jeg tror, at Kajsen tager det. Det gør jeg da. Han nåede crack 1. Jeg nåede crack 2. Næsten 2. Jeg forstår det. Jeg er fuldstændig vanvittigt det der. Fuck, jeg er glad for, at jeg ikke vandt. Nå, men Vi har en ny indehaver af kyllingkostyme. Det er igen. Nej, det er jeg tror lige. Nå, så er vi tilbage, hva'? Er vi tilbage? Jeg vandt at være den dårligste. Tillykke. Det klæder dig. Ja. Vi skal raid. Jeg skal lige smage igen først. Beer per month. Jeg synes, det var en meget uinteressant øl. Ja, men det er... ja. Jeg kan ikke huske, hvilken øl det er. Men Du sidder der og drikker den. Det siger meget. nogle gange skal man også drikke en øl, fordi den kan være læskende, og den kan være til mad. Og jeg ved ikke, om vi ikke får mad nu, og den er heller ikke specielt læskende, så du må godt shit-talk den, men en kælderbier, det er sådan en øl, der er lavet til, du ved, man sidder nede på en eller anden brauhaus og får en eller anden tung ret, og så kan du drikke den der samtidig. Så det er det, der er formål med den. Og så rater du. Jeg ved godt, hvad jeg vil sige. Ja, tak. Jeg siger 35. Ja. Og det synes jeg er højt. Ja, du kan Ej, godt ja. drikke den. Jeg giver den 42. Prøv at tænke, at den kostede 43 kroner, den der. Jeg tror for symbolsk værdi, så er jeg på 51. Nå! Bare lige over halvvejs. For det den skal, det kan den godt. Nogle gange også, så handler julen kraftedeme også om at kæft. Så er der god stemning i hytten. Jeg giver den... jeg giver den 35. Great age. 35. Jeg kan godt mærke, jeg er meget mere fan af den. Ja, det er meget med en bulløl, det her. Jeg synes, det er en god øl. Det er også en tyllerøl. Det er også... Ja, men jeg synes, den er behagelig at drikke. Jeg synes, den er god at drikke. Det smager godt. Jeg har ikke noget dårligt at sige om den. Jeg giver den 80. Outrageous. Fucking outrageous. What? Jeg er tættere på buller, end jeg er på jer, men stadig lidt sådan tilbageholdende, så jeg giver den 50. Ja. Igen, den er nem at drikke, smager fint, men det er ikke sådan en, hvor du tænker, wow. Så du var tættere på dem, end du var på mig? Ja, jeg var tættere på det. Jeg var tættere på det. Du var 15 for den laveste og 30 for mig. Men hey, du er lige så ingeniør, vi regner ikke så meget. Nej. Vi kan lige melde, at den kommer på hylde. Den kommer ikke på podiet. Nå, ja, den kommer på hylden. Ja, wow, jeg blev lige strict der. Ja. Så vil vi sige tak for en ny god dag, og så ses vi i morgen. Og så kan det godt være, at vi skal på jagt efter nogle flere øl. Jeg synes, vi er i tocifret decemberdag. Ja, i morgen er det 10. Det er tocifret. Tocifret december. Så mangler vi 5 minutter deroppe. Ja, vi finder nogle øl, og så siger vi skål, og ski være med. God jul og godt nytår. Glædelig mandag. Der er jul på Haderslev. Takk for at I så med. Vi ses i morgen. Og kriser